skal der ske nu? Jeg har en plan. Skidt det godt. Ej, det tør jeg altså bare ikke. Det tør jeg ikke, Egon. Det tør jeg ikke. Det er bare, du bliver så sur. Vi går hjem til Kjeld. Nej. Hold nu op, Kjeld. Hold nu op. Jamen, vi var det. Vi var, når hun bliver så sur hver gang. Kjeld, for fanden. Hvor fanden, Kjeld? Undskyld. Okay. Så går vi. Så skal vi ned. Stop. Hvad skal der ske, Egon? Hvad skal der ske? Jo, der skal ske det, at vi skal bruge noget papir og et klaver med hjul på, og så skal vi bruge en tøjle. En tøjle? En tøjle? Egon, for fanden. Hvor skal vi få fat i den her? Det siger jeg. Meget butler, men en tøjle. Undskyld, hvor var det? Men det er Egon. Kan vi blive millionærer, Egon? Det kan vi. Der er 1 million i tasken. Så kan jeg godt være den tøjle. Skidt det godt. Godt, så lad os komme i gang. Aktionen starter kl. 17:00 fra havnekontoret. Ej, skidt det godt, Egon. Det tør jeg altså ikke, Betty. Det tør jeg ikke. Kjeld, for fanden. Hold nu kæft. Du kan bare skal være en tøjle. Det tør jeg sgu ikke. Nu gør vi bare, som Egon siger. For fanden, Kjeld. Hold nu op. Hvad skal der ske nu, Egon? Jo, planen er den, at vi bryder ind ad panserdøren. Der skal meget gerne ligge en taske med 1 million kroner derinde. Er det ikke farligt? Hold nu kæft, Kjeld. Det kan ikke gå galt, det her. Nej, det kan jeg sgu ikke. Vi gør det. Kom så, Egon. Kjeld, vi skal bruge i Vonne. I Vonne? Ja. Hvor i Vonne? Det Det siger jeg dig, Egon. Meget butler. Luk røven. Hvad var det, jeg skulle gøre, Egon? Du skal ind og flytte med vagten, så vi kan komme ind og få tasken med millionerne. Okay. Ej. Okay. Hvad fanden? Hej. Hej med dig. Du er godt nok en flot vagt. Ja, i lige måde, du er da en lækker steg. Tak. Kan du godt lide rødhårede piger? Lidt. Nok. Skal vi kysse? Det vil jeg gerne. Millionerne. Oj, Vonne! Hvad fortsætter du mig? Det var det! Vonne, det var ikke en del af planen. Egon, hvad sker der? Galt det her.